Jeg synes, det er givende både for den ældre generation, men helt klart også for børnebørnene. Det, jeg får ud af det som instruktør, det er glæde i min krop. Jeg bliver glad, når jeg selv kan byde ind med noget, som gør andre glade og kan se, andre er glade for. Og jeg får selvfølgelig også motion ud af det, fordi man tonser rundt sammen med børnene. Jeg vil helt klart anbefale andre at starte op i deres forening og blive den her generationer i bevægelse instruktør. Det er fedt at mærke, at man kan give noget videre til en stor gruppe mennesker.